Okay. Jeg skal lige se. For det første, klokken den er præcis 02:00 om natten. Jeg lå i min seng lige før, og kunne ikke fucking sove. Jeg har haft besøg af min far i dag. Det var på sin vis meget hyggeligt. Vi havde lidt nogle samtaler om livet og så videre, som I plejer at have nogle gange. Ja, jeg synes, mit liv er fucked lige nu, på rigtig mange måder. Og jeg synes, det har været det hele fucking livet. På så fucking mange måder, fordi jeg går og drømmer om nogle ting, om at udleve en masse fucking ting i livet. At lægge videoer op på de sociale medier, at tjene en masse penge, skabe det liv, jeg gerne vil have. Hvad fanden ellers, altså bygge den fysiske krop, jeg gerne vil have. Altså, her står jeg. Jeg synes da, jeg ser meget godt ud. Men det er egentlig ikke så meget det, altså du ved, det er mere det der med at være i processen med det. Og ja, jeg er i processen med det, og jeg synes bare, at livet er fucking frem og tilbage hele tiden. Det er kraftedme bare, så har jeg den ene holdning, så har jeg den anden holdning. Eller sådan i hvert fald syn på tingene. Nogle gange er det ikke engang en holdning, men det er bare min måde at fucking se ting på. Jeg postede forleden et opslag på Facebook med Andrew Tate, og så var der nogle gamle venner fra en skiferie, der kommenterede det på engelsk, og nogen på dansk. At ja, alt muligt hvad de synes om Andrew Tate, og han er en idiot og alt muligt pis. Og jeg ved godt, at der er folk, der er sure på ham. Men jeg føler bare ikke, at jeg kan sige en skid til nogen. Jeg føler ikke, at jeg kan sige nogle holdninger, eller noget som helst, uden at jeg får en eller anden fucking... At jeg bunker mig selv i hovedet over det. Og ja, man kan kraftedeme ikke have lov at være sur og have en holdning, uden at andre mennesker, de skal fucking... Eller ikke engang være sur, det er ikke fordi... Altså, jeg ved ikke engang, hvad jeg skal sige, altså... Jeg var overhovedet ikke sur, da jeg lavede det post med Andrew Tate. Ikke i mit post i hvert fald. Det kan godt være, at jeg er fucking vred hele tiden over alle mulige pis. Og så omvendt er jeg pisseglad. Det kører mit liv op og ned. Og nu er klokken 2 om natten, og jeg står og laver en fucking video om det her. Mine tanker. Altså, hvad fuck skal der ske? Og jeg ved ikke engang, om jeg fucking tør at poste den her video. Skal jeg fucking gøre det eller ikke? Jeg har lyst til det. Men jeg er bange for fucking folks respons på det. Vil folk være sådan, har du brug for noget hjælp, Erik? Har du brug for en psykolog? Har du brug for... Skal du have noget coaching? Eller det er så det sidste folk vil sige. I min omgangskreds, der er det enten, du underkaster dig til en psykolog, eller du går til lægen, hvis du har lidt ondt i røven, eller du taler med din familie om det, og dine venner. Har du ikke nogen, du kan tale med, skrive til, ræk ud til nogen for helvede. Ja, du har det jo skidt jo, det kan jeg jo høre på den måde, du tænker og snakker om tingene. Ja, jeg har det skidt nogle gange. Det lyder næsten som om, at du har det værre end mig, når du siger sådan til mig. Fordi fuck mand, en mand skal sgu da ikke gå fucking til psykolog og være sådan, jeg har det hårdt. Det kan man gå til kvinder med. Og så kan man sige, mor, jeg har det af helvedes til, og så græde. Det gør jeg nogle gange til min mor. Det er det, man skal bruge dem til. Altså ikke bare bruge kvinder til det, men jeg mener, at det er det, man har en mor til. Og også kvinder, de er omsorgsfulde. Der er også nogle mænd, der er det. Men jeg synes fandme også, der er forskel på mænd og kvinder, altså. Så hvad fanden er en mand så?
Altså, hvorfor fanden kalder vi det så mænd? Det er måske også derfor, at hele den her fucking bevægelse, moderne bevægelse med, at der ikke er noget køn længere nærmest. Altså, at man kan være, hvad fuck man vil. Du kan være en kvinde, hvis du vil være en fucking kvinde. Du kan være en mand, hvis du vil være en mand. Selvom du har en fucking, ja, jeg ved ikke engang, hvad jeg skal kalde det, altså en tissekone. Så kan du sige, at du er en fucking mand lige pludselig, og så er du det i lige pludselig folks syn. Og hvis du ikke respekterer det, at den person siger, jeg vil være en mand, selvom personen har en tissekone, så bliver du fucking set ned på nærmest af super mange. Altså det er sådan, nej, man skal have lov til at være, hvad man vil. Man skal ikke have lov til i hvert fald at have en holdning om noget. Man skal ikke have lov til at være sur. Men man må gerne være sur på dem. Man må gerne være sur på dem, der har en holdning til noget. Selvom de ikke er sure i deres opslag, så må man gerne være sur på dem. Jeg er træt. Jeg er fucking træt af mennesker. Mennesker, der ikke kan finde ud af at fucking være menneske. Helt ærligt. Jeg ser fucking meget op til, jeg kan lige nævne 5 personer, tror jeg. Den ene, det er David Goggins. Super cool dude. Ærlig. Han er hård. Han snakker sandheder. Han træner fucking hver dag. Og det kan godt være, han misser en dag en gang imellem, det ved jeg ikke. Men han siger, at han fucking træner hver dag, og han fucking løber sindssygt meget. Han har været i militæret, han er en pissehård mand. Han er fucking meget mand. Og han står ved sine holdninger. Og han er faktisk fucking ligeglad med, hvad folk de siger. Kim Boye, en dansk coach. Han har ikke nogen psykologuddannelse eller noget, men han har fucking forstand på livet. Han er gammel fodboldspiller. Og han tør at sige sine holdninger og meninger. Og hvad han føler og tænker. Super cool mand. En mand, jeg ser pisse meget op til. Thomas Soltau. Endnu en dansk mand, coach. Har noget psykologuddannelse og pædagogisk psykologi og sådan noget. Men det er lidt ligegyldigt for mig. Det er hans holdninger, han tør stå frem med dem. Han tør være en idiot i manges øjne. Også nogle gange i mine, men jeg synes, han er fed stadigvæk. Og det kan jeg godt sige til folk, men de fleste mennesker, de kan ikke finde ud af at se sandheden i øjnene. Altså sådan, føler jeg. Men Thomas Soltau, nummer 3. Så David Goggins, Kim Boye, Thomas Soltau. Den 4. Jeg kan lige så godt sige det. Andrew Tate. Jeg synes, han er cool. Han siger fucking mange sandheder. Og folk kan ikke klare det. Jeg kan godt klare det. Jeg kan godt klare at høre, at for eksempel når han siger, at jeg er en taber, fordi at jeg er mindre fysisk stærk end ham, fordi jeg er svagere end ham. Godt nok har jeg lidt muskel, men den er mindre end hans, og jeg har en langt mindre krop end ham, og sikkert en mindre aggressiv krop, så hvis vi stod over for hinanden, så ville han nok tæve mig ihjel, hvis det var det kom til, at vi skulle stå over for hinanden til døden. I hvert fald for nu. Men det motiverer mig sgu da bare til at gøre mig bedre, og til at træne en stærkere krop. Altså. Han har sgu da lov til at sige, at jeg er en taber, hvis han synes, jeg er en fucking taber. Det skal jeg sgu da kunne tage. Og hvis jeg ikke kan tage det, så må jeg arbejde på mig selv og gøre mig bedre. Helt ærligt. Altså. Det der med at sidde og skrive, oh my god. Det er bare forkert, det du siger, Andrew Tate. Det er ikke forkert, at han siger, at jeg er en taber i den henseende, at han kan smadre mig. For det kan han. Sikkert. Altså, du ved, jeg vil tro på mig selv, hvis jeg stod i en kamp over for ham. Men jeg tror på, at han ville kunne smadre mig. Det tror jeg på. I nuværende situation. Det er også fair nok. Han har mere livserfaring. Han har kæmpet en masse kampe. Nå, nok om fucking Andrew Tate. Altså, ja. Endnu en, jeg ser op til, og jeg er fucking stolt af det, faktisk. Selvom, at jeg har svært ved at sige det til folk. Nummer 5. Hvem fanden er den 5? Det kunne være hans bror, Tristan Tate. Han er lidt mere menneskelig, vil jeg sige, sådan normal. Stadigvæk har nogle crazy holdninger, og pisseri også. Tony Robbins sgu da. Tony fucking Robbins.
Der er helt mange, der også synes, han er for meget. Det er jeg sikker på. Men jeg synes bare, han er fucking cool. Altså, han skaber en fed energi bare over en video. Altså, kan virkelig få mig til at føle, at jeg er noget værd. Altså, når jeg ikke lige føler det. Alle de her personer, de her 5 personer, jeg har nævnt, eller nu er det 6 personer med Tristan Tate, men de 5 personer, det er sådan hovedsageligt dem, jeg sådan lige kommer i tanke om. Der tør stå ved deres holdninger. De tør sige dem. Og poste dem. Og ja, jeg synes bare, de er fucking fede, altså. Og jeg gad godt at være ligesom dem på nogle punkter. Altså, det er jo ikke fordi, at jeg har... Altså, der er sikkert masser af lort, de laver. Men der er fandme også meget godt, de laver. Og hvis du sidder og tænker, okay, en af de her 5 personer, jeg har nævnt nu, de er kriminelle, eller de har slået en gang, eller de har helt vildt mange penge og køber bare alle mulige luksusting. Så de passer slet ikke på miljøet. Oh my god. Eller hvad fanden kunne det være? Ja, de er overdrevet. Lad os sige, Tony Robbins, det er jo slet ikke sådan, livet er jo. Det er jo hverdagen jo med et normalt job. Du kan jo ikke stå og sige, at livet bare er fantastisk hver morgen, og så er det bare fantastisk. Sådan er det jo ikke livet. Jo, hvis du faktisk tror på det. Og det er hans pointe. Og David Goggins, han er bare... han løber 120 km hver dag, og cykler, og har en business, og skrevet en bog, og alt muligt. Det kan alle mennesker jo ikke. Han var engang en tyk, stor mand, der ikke kunne skid. Og nu er han fucking verdens sejeste mand i manges øjne. Og så hvad fanden får dig til at tro, at du ikke kan? Altså, når sådan en taber som ham kunne, og nu er han en fucking vinder. Altså, ja, jeg er bare fucking træt af at høre på folks dumme holdninger. Altså, helt ærligt. Og jeg har lyst til at fucking poste den her video. Så, nu gør jeg det. Og så, trods alt, håber jeg da stadigvæk, at du kan have en god dag, selvom du har set den her video. Hvis du har set den indtil nu, så er jeg glad for, at du har set med. Fordi, ja, jeg vil gerne dele mine holdninger, og jeg vil gerne dele min syn på livet. Og hvis du så ikke kan tage min syn på det, så er det også helt okay. Så synes jeg bare, at du skal tage et valg om ikke at se det, hvis du ikke kan lide at se det, jeg deler. Det her, det var sgu lige en spontan video om natten klokken 2, og jeg skal op klokken 5 i morgen tidligt på fucking arbejde. Og jeg har lige været syg. Så ja, altså, jeg gør det sgu ikke for sjov, det her. Det er kræftet med dyb alvor. Altså, det er noget, jeg tænker over hver fucking dag. Sådan nogle ting her. Ja. Jeg vil gerne lave nogle flere videoer af sådan nogle her. Måske hvor jeg ikke lige står i bare overkrop nødvendigvis, men ja, nu gør jeg det sgu lige. Så ja, jeg håber du nåede det. Og hvis ikke, så fuck af, for jeg har lyst til at sige. Ej, men jo, men det bestemmer du selv. For helvede. Nå, ha' en god dag.